Værsgo. Vi vil gerne snakke om social pædagog, for det er det, vi godt kan tænke os at blive. Så er det en drømmejob og frisør og pædagog. Mit drømmejob, det er frisør, fordi jeg synes, emnet eller jobbet er meget spændende. Og så kan jeg også godt lide at lade frisyrer på folk. Og så har jeg en frisørskole derhjemme, som jeg lader frisyrer på, når de føler sig. Jeg vil gerne være pædagog. Jeg kan arbejde med børn eller unge mennesker, og jeg synes, det er spændende. Ja, og frisører de vasker, klipper, krøller og farver hår. Og vejleder kunder ved valg af frisyrer og rådgivning til hovedsætning og pleje. Og hvordan de passer til deres behov, personlighed og til deres hovedtyper. De retter prøn, farver prøn og vælger eller og vælger og lægger make op og manikyrer. Det tager 4 år at blive uddannet som frisør. Den består af et grundforløb, og som tages på en erhvervsskole, som varer 20 eller 40 uger. Og et hovedforløb, som veksler mellem et praktikperiode og et skoleforløb, som I kan se her på billedet. Ja, og så en adgangskram bliver, at man skal være færdig med 9. eller 10. eller tilsvarende. Og så skal man have over eller lige på 0-2 i dansk og matematik. Uddannelsen, altså når man tager uddannelsen, lærer man blandt andet om klippeteknikker og lave permanent og fastgøre løbende hårde dele som extensions. Og så klipper skæg, farve grøn og øjenvipper og lidt make-up. Fra syre design til herrer og damer og få viden om teknikker på. Frisør, der skal man være meget mode, altså godt i mode. Og så kan man få ansat som frisør, altså ved private salonger, eller teater, eller stationer, eller plejehjem. Og frisør, det er et meget fysisk grønt job, og man står meget op, og derfor kan man hurtigt få de benene og fødderne. Og så har man også meget hænderne i vand, og har meget hænderne i og pædagoguddannelsen, der er nogle udviklinger og omsorgsopgaver, der er forbundet med den pædagogiske arbejde inden for bredt arbejdsfelt. Undervisningen indeholder tre specielle dele, som er dagtilbudspædagog og skole- og fritidspædagog og social- og specialpædagog. På fællesdelen lærer den pædagogiske miljøer og aktiviteter om pædagogen i relation til børn, unge og voksne. Du lærer så vurdere og involvere valgte aktiviteter. Man får også hensigt af pædagogisk profession og samfund og historisk betydning. Der er 2 semester, hvor der er ulønnet praktikophold. Og man lærer at tilrettelægge, afprøve og evaluere pædagogiske aktiviteter. Uddannelsen der bare 3,5 år. For at komme ind på uddannelsen skal vi have en finansieret uddannelse, en social og sundhedsuddannelse, en pædagogisk assistentuddannelse, og vi skal minimum være bestået på 0-2. Som færdiguddannet pædagog kan du arbejde i børne-, ungdoms- og voksninstitutioner, og i børnehaver og vuggestuer og børnehaveklasser og fængsler og døgninstitutioner og asylcentre. Ja.